Fy for satan, du lille. Og så er det 2 handkat. Så giv ham der kniven, din motherfucker, mand. Bøsse røv. Panda. Så flyt dig derovre, kan du lide det? Ja, så må du jo tage det dolk, du... Hold kæft, og klam, mand. Du lille. Black Panther in action. Din lille satan, nu skal jeg i med give dig skade. Nu kan jeg ikke holde til mere. Det er lige nede. Ja.